Jeg kan godt lide at synge og danse og sådan nogle ting. Så. Det har jeg faktisk altid gjort. Lige meget hvad arbejde jeg har haft. Der er jo ellers så stille her, hvis der ingen mennesker er. Ikke? Så ligesom om, så, nå ja, så er der nogen. Så får jeg mig en lille sang for mig selv eller nynne. La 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 la. Gør du aldrig det? Jeg elsker mit arbejde. Jeg synes, det er rart at være her. Jeg synes, det er fedt, når jeg kan se, at en patient eller en kunde, der er kommet ind, pisse super, jeg kan tilfredsstille, og hun går glad derfra, og hun siger tak for hjælpen. Så bliver hendes kollegaer og patienterne, de får jo også en dejlig dag, så i stedet for måske, at hun ville være sur resten af dagen, på grund af et stykke tøj, hun ikke kunne få, det synes jeg bare er fedt. Så er min dag ligesom reddet, at jeg har gjort noget godt.